Så er vi kommet på plads. Se lige det ene. Der skal vi sove. Det er min seng der, lige ved udgangen. Og kokken, hun er i gang med at finde ud af sit hvad hedder sådan noget? Stormkøkken. Altså, det har vi også med. Og om nogle timer, så kommer der branden til os. Hun vil da komme med det nu, men det kunne da vente, altså. Ellers så har vi stormkøkkenet. Er det ikke vildt? Er det ikke vildt? Og så har vi også stolen med her. Ja. Vi skal i hvert fald ikke gå ned på udstyr. Vi mangler en ting, og vi snakker om det sidste år, men jeg har glemt alt om det. Man kan købe sådan en trækvogn, der er klappet sammen i. Det har jeg set på Vi Festival, at der er rigtig mange, der har. Den skal vi have købt til. Jeg gæt, hvad vi ikke har købt. Nej, det har vi ikke købt, fordi at, man tager jo ikke skade af på medicin. Nej, det gør vi altså ikke. Nå, jeg vil hente noget vand, så jeg kan få noget kaffe. Nå ja, det vil også være dejligt. Men jeg skal lige se. Se lige, er den ikke fin? Den er altså køn og nuser. De siger, der kan være en liter i. Nu må vi se. Det bliver spændende. Men kaffe. Vi skal have kaffe. Det er så skønt, det er det altså. Og der skal vi lave bål senere. Vi skal have enten pølser eller frikadeller. Og jeg laver kold kartoffelsalat. Jeg glæder mig bare sådan. Nå, jeg vil smutte igen. Kan I have en fantastisk dejlig dag derude? Så ses vi jo igen i morgen, fordi det kan jeg godt nok. Lad være med at lægge noget op. Ha' det godt. Hej hej.